Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det tirsdag den 16. november 2021. Jeg svæver, min døgnrytme den er så fucked up. I går der kunne jeg slet ikke sove, altså jeg var lysvågen. Jeg tror faktisk jeg faldt i søvn, da klokken allerede var blevet 2 om natten eller sådan noget der. Og så sådan i løbet af natten, der vågner jeg bare sådan af ingenting. Og så når jeg vågner, så kan jeg heller ikke sove. Og så er det selvfølgelig først sådan, når jeg har lagt vækkeur og sådan noget, jeg virkelig sover dybt, altså det er typisk. Så jeg har ikke sovet så godt i nat. Og jeg skal virkelig have vendt min døgnrytme lidt sådan, ja. Jeg vil gerne sove, når klokken i hvert fald er midnat. Fordi så kan jeg stå lidt tidligere op og få lidt mere ud af dagen. Lige nu der er klokken i hvert fald 10. Det bliver faktisk en mega hyggelig dag. Her om en time klokken 11, der skal jeg faktisk have lavet vipper. Så nu synes jeg faktisk bare, at jeg skal rejse mig op fra min seng. Sådan så, at dagen den kan starte. Dag er det faktisk også en lidt speciel dag, fordi at det er altså tirsdag den 16. Hvilket vil sige, at jeg ved faktisk ikke, om det er hele landet, men i hvert fald Københavns Kommune, de skal stemme i dag til kommunalvalg. Og det er aller første gang, jeg kan stemme, så det bliver lidt sjovt at prøve. Sådan, det har jeg jo ikke gjort før, trods alt, at jeg har været myndig i sådan der over halvandet år, ikke? Og det tager altså så lang tid for noget, at jeg ved, hvor jeg skal ligge der på den der briks i evighed. Og sådan der, det gider man bare ikke lige altid. I hvert fald, jeg har lige lagt lidt moisturizer og lidt sunscreen. Så nu vil jeg lige have ud i mit køkken, så jeg kan lave noget morgenmad. Jeg skal ud og handle, fordi at jeg har ikke de gode affaldsposer. Og de gode affaldsposer, det er altså dem der allerede har en snor inde i, hvor du bare skal røp, og så binder du. Det er mega smart. Jeg har altid kolde flasker vand stående inde i køleskabet. Koldt. Og det er simpelthen fordi, at jeg bare får drukket mega meget mere vand. Fordi så går man bare lige rundt med sådan en her, og ikke skal rundt med sådan et glas vand. Til morgenmad, der rister jeg lige noget fuldkornstoast. Jeg plejer at tage smør og pålægschokolade på, men jeg har ikke med pålægschokolade. Så tager jeg ost på, det smager lige så godt. Ej, og jeg vil bare gerne kunne stå tidligere op, fordi så ser jeg Olivia Brantings morgenrutine i går. Hun laver by the way sådan mega hyggelige videoer og sådan noget endnu i mit liv og bla bla bla. Det er sådan rigtig hygge videoer. Og så siger hun bare, at hun hver dag står op klokken 7:30. Det ville jeg aldrig kunne. Eller jo, fordi jeg føler sådan inderst inden, at jeg er et A-menneske. Men jeg fucker min døgnrytme for meget op. De her dage, hvor jeg ikke har sat vækkeur, der er jeg seriøst vågnet 11:45. 11:45. Hold nu kæft. Og i dag, der havde jeg faktisk oprindeligt lagt mit vækkeur til 8:45. Jeg fik sgu lidt inspiration. Men 7:30, det var dog for tidligt. Så yes. Jeg skal faktisk bare gå efter, jeg spist. Så er der lavet ostemad. Nu nærmer klokken så 11, og jeg skal lige passe mine tænder. Jeg har fået spist min morgenmad. Og det er faktisk ret sjovt, fordi min vippedame, hun holder til lige derhen, hvor jeg gik i skole. Så det er sådan der mega sjovt, når jeg skal cykle derhen. Det er sådan præcis den rute, jeg cyklede, når jeg skal i skole. Jeg går dog ikke længere. Det er så underligt nogle gange at tænke på. En gang så var det bare ens hverdag. Og nu er der ikke noget rigtigt, der hedder weekend for mig som sådan. Jeg står lige på Rådhuspladsen, og jeg har fået lavet vipper. Det er sådan nogle lidt neutrale volumenvipper, og jeg tror, de er i længden 13. Klokken den er lidt i 1, og jeg står herude foran Rådhuset, fordi at jeg skal ind og sætte mit første kryds nogensinde. I kan lige se det her. Så jeg skal bare derind med min valgseddel, og så skal jeg sætte mit kryds. Så det glæder jeg mig sygt meget til. Så så er man i København. Lad os se at komme derind af. Så nu står jeg inde i min stemmeboks. Ja, den er sådan en lille bitte. Og så har jeg fået sådan to lange papirer. Jeg har aldrig brugt det her før, jeg ved simpelthen ikke. Jeg ved godt, hvem jeg vil stemme på, men hvorfor er der to papirer? Der er noget regionsrådsvalget og borgerpræsentantvalget. Okay. Feministisk initiativ. Er der noget, der hedder det? Christiania-listen. Københavner-listen. Okay, jeg ved ikke. Jeg vidste ikke, at der var så mange hjemmelavede. Veganerpartiet. Så nu har jeg været ind og stemme, og jeg må ærligt indrømme, jeg blev helt forvirret, men altså en gang skal jo også være den første, ikke? Jeg havde bare lige prøvet det, der var flere gange, hvor jeg var sådan, folk vidste, du skal gå derhen, og jeg var sådan, nå. Men jeg fik sat mine krydser, og jeg vidste sgu da ikke, at det var for to. Jeg troede kun, det var for det der kommunalvalg, men det var også et eller andet borger et eller andet. Nu skal jeg faktisk bare hjem, ikke? Og så ses vi derhjemme.
Okay guys, så jeg er lige kommet hjem. Jeg har lige sat en vask over med håndklæder, så hvis der larmer lidt, så er det fordi, det er min vaskemaskine. Men på vej hjem, der tog jeg altså lige på apoteket, fordi at min læge har lagt en Bacheron-recept til mig. Og det er simpelthen noget, som jeg skal fortælle jer. Måske kan I godt se det lidt, men min hud er ret plaget af akne tilbagefald. Og som de fleste nok ved, så har jeg haft rigtig voldsom akne engang. Og så kom jeg på de her isotretinoin-piller, og dem var jeg på i alt 8 måneder, og så gik min akne faktisk væk, og min hud har faktisk været mega pæn lige siden. Her det seneste år, der har jeg virkelig haft slemme tilbagefald, og lige nu der er jeg også i tilbagefald, hvor jeg bare synes, nu er det simpelthen for nok. Så jeg tog altså til min læge, som nu har givet mig en henvisning til en hudlæge, og hun siger bare, at jeg skal hurtigst muligt i gang igen, så jeg skal faktisk på sådan en anden runde på mine isotretinoin-piller. Og jeg får så mange spørgsmål stadigvæk om min isotretinoin-kur, og dengang jeg var på dem. Jeg har en akne-video, som I kan gå ind og se. Den er i hvert fald filmet for over 3 år siden, men der fortæller jeg i hvert fald alt om min akne og sådan noget. Der er jo mega lang ventetid på de der hudlæger, men når jeg så en endelig dag får lov til at komme derhen, og jeg begynder på min isotretinoin-piller, så vil jeg selvfølgelig sygt gerne vlogge det hele til jer. Jeg tænker, at jeg laver sådan en hel video omkring, hvordan det er at være på min isotretinoin-piller, og sådan tager med fra start til slut, fordi det tror jeg, der mangler lidt på YouTube, især når jeg får så mange spørgsmål på det. Indtil videre gav min læge mig altså den her. Men jeg tog også lige en Netto, og der fik jeg købt lidt dagligvarer. Jeg fik købt nogle æg og noget ost, fordi jeg havde næsten ikke mere. Kinder Pingui. Så fik jeg lige købt lidt snacks, for det har jeg slet ikke. Og de gode affaldsposer. Okay, så klokken den er faktisk præcis 2 lige nu. I mellemtiden der har jeg altså lige siddet og lagt lidt makeup for sådan at komme lidt i gang med dagen. Jeg var begyndt at blive sulten, og jeg ved simpelthen ikke, hvad fanden jeg skulle lave. Jeg følte ikke rigtig, at jeg havde noget. Så nu har jeg altså bestilt Volt. Så jeg har bestilt Bollyfood, og den er her om 11 minutter. Jeg synes faktisk, jeg havde en utrolig god makeup dag i dag. Og jeg sidder faktisk bare og ser Natasha Vinds vlogs. Og jeg vil faktisk også gerne lige tage mine smykker på. Det er seriøst. Altså, det er så mørkt i dag. Skal lige prøve at slukke det her. Mit kamera, det ændrer lyset selv, ikke? Men så I, hvor mørkt det var? Altså, lige da jeg slukkede det der kamera, det er så mørkt det er. Og jeg havde endda en lampe tændt. Det er mørkt hele dagen. Og det er altså lidt fucked up, fordi at når man skal skyde content og lave alt muligt, som jeg skal, så er man meget afhængig af, at der er godt lys. Det er sgu en lille smule nederen. Kan I egentlig høre, at jeg er fra København? Altså sådan snakker jeg københavnsk, når jeg vlogger? Fordi jeg kan jo godt høre, når folk de snakker jysk, men jeg ved ikke, sådan snakker jeg meget sådan københavnsk. Ja, for hold lige op og stemme i dag. Der er energi i mig, klar mig uden dig. Gæt hvad? På torsdag, der rejser jeg simpelthen til Paris med mine allerbedste veninder. Og dem, der skal med, det er Sille og Sara og Aya. Og selvfølgelig vlogger jeg det. Og den vlog kommer næste mandag. I ser nemlig den her vlog den dag, jeg kommer hjem. Vi skal nemlig afsted fra torsdag til mandag. Så når I ser den her, når den er kommet op, så er jeg lige kommet hjem. Og næste mandag, altså min Paris vlog, så er min halskade på. Okay, så min voldmand er lige kommet, og jeg vil egentlig bare spise. Jeg har bestilt Bollyfood. Så det smager så godt. Narbro. My brother is calling. Hallo? Hallo. Hej. Skal man have noget ID med at passe eller sådan noget? Nej, de spørger bare, hvad er din fødselsdato, så siger du den, og så siger de yes. Okay. Men jeg ved ikke, om de siger noget til dem. De sagde ikke noget til mig eller nogen andre, der hvor jeg var. Hej. Nå, han er lige fyldt 18. Butter chicken. Så vil jeg egentlig bare sætte mig ind i min sofa og se et eller andet, mens at jeg froder det her. Der er jo kommet Paradise. Jeg har det dårligt. Tænker jeg, at der er nogle personer, der bliver rigtig, rigtig skuffet over mig lige om lidt. Den her video, den er også i samarbejde med Naked, og det er fordi, at det er blevet den tid på måneden. Jeg har fået bestilt en masse lækre items hjem, og så har jeg altså en rabatkode til jer, som giver hele 30% rabat inde på deres hjemmeside. Fordi at der er Black Week inde hos Naked, så min 30% rabatkode, den gælder altså fra i dag, når videoen er oppe, og helt til og med den 29. november. I kan altså få 30% rabat med min kode hele den her uge, men der vil også løbende være en masse andet rabat inde på siden, og der kommer til at være også rabatter helt op til 40%.
20%. Min kode den gælder by the way heller ikke på alle de ting, som allerede er på tilbud. Der er i hvert fald Black Weekend på Naked, så det er bare med at tjekke det ud. Og hvis ikke der er rabatter på noget af det, I ønsker, så har jeg i hvert fald en rabatkode til jer. Men jeg tænker i hvert fald, at vi gør, som vi plejer. Jeg unboxer hver item i den her pakke. Og så vil jeg også sygt gerne prøve tøjet på. Ej, dem her jeg glæder mig til. Det her, det er nogle strik. Bukser. Og jeg tror, det er sådan, der er virkelig rare bare at gå her på, når man bare er derhjemme. Jeg elsker hyggebukser. Jeg har altid hyggebukser på, når jeg er derhjemme. I ser mig ikke med jeans eller sådan noget herhjemme. Det er dem her. Ej, dem tror jeg er så lækre. De virker også virkelig varme, fordi det er mega koldt. Altså, det er virkelig blevet koldt. Oh my god. Så har jeg bestilt det her mega cute pyjamasæt. Sættet består af de her bukser. Og prøv at se noget flot tern, det er lavet. Ej, det er så pænt. Og så den her matchende skjorte til. Det er virkelig blødt og rart. Så har jeg bestilt sådan en brun, tætsiddende kjole hjem. Og det er faktisk bare sådan en her. Så har jeg også købt et par solbriller, og de er hernede. Så det første par, det er det her. Altså, det ser da meget nice ud. Jeg har også et andet par solbriller. Det er de her store, lidt firkantede. Ej, de er fede. Dem kan jeg godt lide. Jeg kan også godt lide, at der er sådan en lige kant heroppe. Så har vi et par PU-bukser. Og de her PU-bukser, dem har jeg allerede i deres armygrønne farve. Og de sidder i hvert fald mega godt på mig. Så jeg tænkte, at de her sorte ville være oplagt. Og så har jeg også den her flotte brune striktrøje, som jeg faktisk synes ville være mega flot med de der sorte læderbukser. Og sidste ting. Det er den her mega flotte strik t-shirt. Altså, jeg synes, den er så nice. Så ja, det var alle de ting, som jeg simpelthen har bestilt hjem den her gang. Og dem vil jeg selvfølgelig lige prøve, så lad os hoppe i tøjet. Jeg har lige rykket mit spejl herinde, fordi det er simpelthen det sted, hvor jeg lige kunne finde allerbedst lys. Men det første, jeg har hoppet i, det er altså de her bukser, som I kan se her. Og de sidder altså abnormt sjovt på en. Altså, jeg har dem i en størrelse small, og de gør intet godt for mine ben overhovedet. Og de er abnormt lange. Og så er de ret stramme heroppe. Jeg skulle måske have haft dem i medium. Men det er simpelthen sådan nogle bukser, jeg vil tage på, hvis bare jeg er herhjemme. Og hvis jeg ikke får gæster, så har jeg det her pyjama sat på. Og wow, jeg elsker det. Jeg har begge dele i en medium, og de er simpelthen så flotte. Shortsene ville man også bare kunne bruge sådan der til sommer. Men ja, det er et virkelig nice set, og det er simpelthen så blødt og sådan luftigt, og det er sådan virkelig rart at have på. Nå, så har jeg lige prøvet at hoppe i den her brune kjole, og jeg synes ikke, den sidder mega godt på mig. Jeg har den i en størrelse medium, men den går ikke rigtig ind her i siderne, så det er sådan... Det er ikke lige mig det her, men det skulle jo lige prøves. Okay, hvis vi starter med bukserne, så har jeg taget de her læderbukser på, og de sidder seriøst bare så godt. Jeg har mine i en størrelse 38, og det er altså også nogle, man får en god gut i. Jeg synes i hvert fald, at de sidder mega godt, og jeg kan godt lide, at de har den her detalje i midten, både foran og bagved. Så hvis I leder efter et virkelig godt par sådan beige læderbukser, så kan jeg helt klart anbefale den her model inden for Naked af. De er også sådan rimelig lange, de går i hvert fald sådan lige ned over skoen. Og jeg er 1,69 høj med OK lange ben. Og så har jeg altså også den her brune sweater på. Den har jeg i en størrelse small. Og den er simpelthen så flot. Altså det her outfit skal jeg seriøst have med til Paris. Jeg synes det ser sygt nice ud. Så ja. Og det sidste item som jeg vil vise jer i dag, det er den her mega flotte strik t-shirt. Jeg synes den er så flot. Jeg har den i en størrelse medium. Og den er seriøst. Altså den er så flot. Wow. Elsker den. Så ja. Jeg tror faktisk jeg har fundet mit outfit for tonight. Fordi i aften her senere kl. 18, der skal jeg faktisk mødes med mine gymnasieveninder. Dem har jeg ikke set samlet siden vi stoppede i gym, så det er sygt lang tid siden. Men vi skal ned på det elektriske hjørne, og så skal vi forhåbentlig få lidt lækkert aftensmad og måske drikke en drink eller et eller andet. Det bliver i hvert fald mega hyggeligt at se dem igen. So yes. Jeg tror, jeg har fundet mit outfit. Jeg ved så ikke, om mine bukser skal være sorte eller om det skal være de grønne. Jeg har jo allerede de grønne. Skal vi lige prøve det grønne? Det tror jeg, vi gør. Ej, det er pænt. Okay, så det her, det er sådan de armygrønne. Kan man fornemme farven? Men ja, jeg tror simpelthen, at det bliver det outfit, som jeg tager på i dag. Det ser mega nice ud. Så er jeg ellers klar til i aften. Husk, at jeg har den her rabatkode i Black Week. Og der vil selvfølgelig være links til alt det, som jeg viste jer i den her video. Og det hele vil også stå nede i beskrivelseboksen. Så nu har jeg lige sat mig ved min elskede computer. Og jeg skal faktisk bare lige sidde og ordne nogle praktiske ting
her og der. Betale B-skat, og jeg skal lige se en mail, som min manager har sendt mig. Og så skal jeg lige rydde op i mine mails, fordi man får så meget lort. Jeg skal by the way fortælle jer noget, som jeg oplevede i fitness i går. Som I måske ved, så går jeg i fitness. Og jeg var oppe i fitness, og jeg lavede booty workout. Og så lavede jeg sådan en øvelse ved sådan en af de der stativer. Jeg ved ikke, om I kender dem, men de er sådan i alle fitnesscentre. Det er sådan et stativ, hvor der er forskellige stationer på stativet-agtigt. Det er sådan et lidt multifunktionelt stativ. Og på det der stativ, der var der så også sådan den der, hvor at, man kan justere højden på den, og så kan man tilkoble vedhæng, forskellige vedhæng. Det er sådan noget, hvor man kan sidde og lave sådan noget med armene, og man kan lave alt muligt forskellige. Og det, som jeg så gjorde, det var, at jeg justerede den helt ned, og så at putte et vedhæng på, som jeg så bandt fast om min ankel. Og så lavede jeg det der, hvor jeg sad på en bænk som en hund, og ligesom sparkede mit ben tilbage for at træne booty. Og jeg tror, øvelsen hedder Bench Cable Glute Kickbacks. Der plejer altid at være optaget hen ved de der stativer med sådan nogle pumpede mænd, der står og træner arme på hvilken som helst måde. Så jeg så mit snit til at gå hen og lave den øvelse, så jeg gik selvfølgelig derhen, og der var helt tomt. Men så kommer der sådan en der mand hen, og jeg tog faktisk et billede af det, som I kan se her. Jeg tog et billede af stativet, så I ligesom kan fornemme, hvordan det så ud, og manden er faktisk også på billedet. Den bænk, som I ser på billedet, det var altså den, som jeg sad på. Så lige pludselig, imens jeg er i gang med mine sets, så går han hen og prikker mig på skulderen og siger, sorry, I'll just make some pull-ups here. Og jeg var sådan, jeg var mega forvirret, for jeg var bare sådan, spurgt. Eller jeg var bare sådan, hvorfor skal jeg vide det-agtigt? Tænkte jeg, men han snakkede engelsk, og du ved, jeg var bare mega forvirret, og jeg var totalt fokuseret lige der, så jeg koncentrerede mig virkelig meget, for man skal ikke holde balancen på den der bænk, ikke? Så jeg blev sådan helt forvirret, og vidste ikke, hvorfor skulle jeg få det at vide-agtigt, sådan der, hvad har det med mig at gøre, han vil lave pull-ups? Så er det fordi, at ovenover der, hvor jeg var på bænken, så er der sådan en, man kan hænge sig i og ligesom trække sig op og lave pull-ups, ikke? Så lige pludselig står jeg der på den der bænk, som en hund står bare sådan der, og så fandme, om han hænger sig i den der lige over mig og begynder at hive sig op. Så jeg stod sådan her på bænken som en hund, midt i gang med mine sets, og var sådan der, hvad fuck? Og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg gik lidt i panik, for jeg var sådan, er det her normalt at gøre? Altså sådan, men så igen, så tænkte jeg, han ville aldrig have gjort det der, hvis det var en mand eller et eller andet, der sad og lavede de øvelser. Det er som om, han havde bare mindre respekt for mig, eller sådan. Jeg følte bare ikke, at jeg havde lige så meget ret til at være der. Og det var bare en mega nederen følelse. Kunne han ikke have ventet, eller spurgt mig, hvornår jeg var færdig, eller hvor langt jeg var, eller sådan, om det var okay, eller sådan, du ved. Han prikkede mig og sagde, I'll just make some pull-ups here. Altså, jeg plejer altså at være en person, der siger fra, men lige det sekund, han snakkede engelsk, kender I det, så glemmer man alt engelsk, man nogensinde har lært. Så jeg prøvede lidt at formulere en sætning, hvor jeg sagde, hey, can you please wait? Du ved. Men jeg havde glemt, hvordan man sagde det på engelsk. Det er typisk i sådan nogle situationer, hvor man går lidt i panik, og det hele er lidt mærkeligt. Og så da han var færdig, så gik han faktisk lidt væk. Og så tænkte jeg bare, no, what the fuck. Det var virkelig underligt, og bliver selvfølgelig ved med min sets, fordi at jeg er ikke færdig. Så kommer han kraftedeme igen, og prikker mig på skulderen, og siger det der. Og jeg tænkte bare, det er fucking løgn, og jeg skulle tælle til 10 100 gange, for ikke at lave en scene. Og sådan efter, så ville man selvfølgelig ønske, at man lavede en scene, men jeg kunne også bare mærke der, jeg orkede ikke at lave en scene. Jeg orkede ikke noget drama. Jeg ville bare gerne træne. Nå, det var i hvert fald lige min fitness story, som jeg lige tænkte, at jeg lige ville dele med jer. Så nu vil jeg altså få lavet det her, og så skal jeg faktisk allerede mødes med pigerne om 2 timer. Lige nu der tænker jeg sikkert, hvad laver du? Og det, som jeg laver, er, at jeg skyller mine fødder med varmt vand. Jeg har simpelthen gået og haft kolde fødder hele dagen. Og det er mega irriterende, fordi sådan, jeg har bare gået og frusset sådan, med mine fødder og mine ankler. Og jeg har ikke nogen sutsko, og jeg kan heller ikke finde mine hyggestrømper. Så det her, det var virkelig tiltrængt. Så nu sidder jeg bare lige og skyller dem med varmt vand, indtil de bliver sådan helt gennemvarme igen. Klokken den er lidt over 18, eller sådan lige 2 minutter over, eller sådan noget. Og jeg skal hen og mødes med pigerne nu. De er faktisk allerede derhenne. Og jeg har kigget på nyt kamera. Er I klar over, hvor meget det koster? Det koster over 50.000. Så skal jeg bare lige have nogle vinterboots på her, fordi at det er super, super koldt. Og her er jeg bare den her jakke på. Den er fra Wii. Weekday mandejakke. Min task. Så er jeg klar til at gå. Jeg ved ikke, om I kan høre, hvor jeg klokken er 8:30, og vi sidder på det elektriske hjørne, og vi har spist aftensmad. Hej alle sammen. Jeg kan ikke det her. Nu
er klokken 9 faktisk. Den er 21.00. Og jeg er lige kommet hjem. Det var mega hyggeligt at se pigerne igen. Vi har også allerede snakket om rejse og hvornår vi skal i byen sammen og alt muligt. Så det bliver mega fedt. Derudover så skal jeg også lige sige, at selvfølgelig kommer der en apartment tour. Jeg vil selvfølgelig sygt gerne vise jer min lejlighed til jer. Men der er lige nogle ting, som jeg skal have på plads først. Og så vil jeg også rigtig gerne have, at der er godt lys, når jeg filmer den. Så at det skal helst være en dag, hvor at solen den skinner. Så jeg ved altså ikke, hvornår den kommer. Men jeg lover jer for, at den kommer. Jeg har taget hyggebukserne på. Og så har jeg tændt mit tv. Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal se. Jeg har set alt det reality, der er at se. Ej, der er kommunalvalg. Det skal jeg se. Nu, som det ser ud her, 18,7. Så jeg ser lige live TV2, fordi der er alt det der med kommunalvalget. Det skal jeg se. Så klokken den er 20 minutter i midnat, og jeg har børstet mine tænder og fjernet min makeup. Og jeg vil faktisk bare afslutte vloggen her, fordi jeg nu vil jeg bare lægge mig i min seng og prøve at sove. I morgen så skal jeg faktisk til et mega spændende møde, så det glæder mig helt vildt meget til. I hvert fald tusind tak, fordi I så med. Og hvis I har set hele vejen hertil, så vil jeg først og fremmest sige tusind tak. Det betyder mega meget for mig. Og så gå ned i kommentaren og skriv første kryds, fordi at det var jo det, jeg satte i dag. Og så ved jeg, at du har set hele vejen hertil, og så skal jeg nok heart-reacte din kommentar. Så ja, tusind tak fordi I så med, og så ses vi i min næste video, som bliver en Paris-vlog. Vi ses!